har du lavet derude i dag? Jeg har fundet en myre i hav. Og så har vi også fanget en myre i harpiks. Det lyder som en god dag. Far kender naturen. Det gør jeg også. Lidt i hvert fald. Planter og dyr er de klogeste. Men vi er klogere end de fleste mennesker. For vi ved, vi er kloge. Ind i containeren lige. Hallo? Du må ikke lade dig narre af de mennesker, der bor inde i byen. Verden, de bor i, er ligesom forgiftet. Så hvis du ser nogen, hvad gør du så? Så løber jeg. Løber du? Ja. Hvis jeg nu siger, at der bor nogen helt uden for lov og ret op på spidsen af øen. Har de gjort noget ulovligt? Jeg tror, at de har givet op over for det hele, efter deres lille pige døde. Gå væk! Hvem er hun? Elsa er kommet tilbage. Hvorfor sagde du, at hun var død? Vi må have en læge ud så hurtigt som muligt. Ikke nogen læge. Der skal ikke komme nogen her. Hvad hvis hun siger det? Hallo? Så tager de barnet fra os. Du må få hende væk. Hun så mig. Liv! Hun fulgte efter mig, tror jeg. Stop! Jeg skal nok sørge for, at vi alle sammen bliver sammen.